velkommen til mit nye pop-up-galleri, Besat Installation, som er et hus i Ny Vestergade, som jeg har besat med kunst. Det åbner på fredag kl. 16-18, hvor der er finansiering, og jeg har åbent hver dag fra 13-18. Og det er til den 9. juni. Kig forbi. Det vil være hyggeligt at se jer. Balabam.